de to hold, det vender vi tilbage til, når målopstillingerne de ruller over. Froholt, og så altså helt fremme i front. Interessant at se brasilianeren Robert. Kevin Dix, han synger at spille. Tilbage i vores studie. Noget at sige til. Altså, han har jo store forventninger. Vi hørte ham jo også inden... Det er smart. Spille videre, Andreas Cornelius. Gunnelund kan ikke rigtig... Så Dixik kan få en ordentlig træffer på bolden. Og det er FCK-mandskab. Ja, der er det ikke sådan, at Elanusi han afdribler 2-3 mand. Nej, men det er den, han ligesom henviser til. Ja. Det er vedkommende. Det lignede også et frispark. Ja, det gør det altså godt nok, men okay. Skal i aktion inden så længe. Hvis der er brug for en scoring, hvem er det så, der dukker op? Det gør han. Nok en gang, det er en god bold til Larsson, og naturligvis til FC København i en periode, hvor spillet den her situation meget hurtigere end Emi. Forsgaard, der ikke kan nå i op. Så tæller den, og han fik også sin scoring. Victor Claesson fik jo ikke annulleret. Thomas Gunnelund er virkelig har haft den. Han giver os alle sammen af en. Ej, det er de givet til. Holdt over mod. Det hele er lidt på standby lige nu, Stig. Jeg synes, det er lidt rodet. Ja, men det er København. Også William Klim. Det er også jo også Halloween. Ja, det er ikke nogen dårlig aflevering. Dix. Ja, fordi man kan sidde og undre sig over, hvorfor kunne Victor Froholt så pludselig komme ind, og det sad vi jo så også og undre os over. Altså, det er rigtigt, når man går ind i DBU's app og læser holdkortet. Froholt. Gammelgaard får fat i den igen. Det lå ellers godt til hans venstreben, synes jeg nok. Han løfter den ind foran. I det spørgsmålet er, hvad vej det går. Spændende afslutning. Her på stadion FCK's spiller man of the match. Klart banens bedste. Ja, det er godt spark! Så var det jo! Han er ikke offside. Nej. Nu skal lige så stille bagved. Han har nævnt det så mange gange. Ja. Hermed, så er der lukket i opgået. Kunne kaste et point af sig til Vejle. Sammen.